Velkommen til Arabiska 1, lektion 18, dag 90. Ja, hej og velkommen til dag 90. Og det du så skal gøre til at starte med, det er at lytte til 29. dialog og 30. dialog. Og det handler om, det er at kunne forstå alt, hvad der bliver sagt, uden at følge med i bogen. Så gør det som det første. Og vi kan lige repetere sound masculine plural og sound feminine plural. Og vi husker, at sound masculine plural, der tilføjer man uen efter navnord, og så har man flertal. Og efter sound feminine plural tilføjer man at, så har vi flertal. Så her har jeg et ord, jeg har skrevet i, som er sound masculine plural, og kan du se, hvad der står? Den første, kha, og så kommer ba, og langt a, khaba, og så kommer zay, khabaz, og så er der kort u her, og faktisk et langt u her, og har vi til sidst nogen. Så det bliver til khabazun, khabazun, og khabaz, det betyder en bager, khabaz. Så altså, hvis vi nu tager det her ord, kopierer det, sætter det her, fjerner nogen langt u og kort u her, så står der bare khabaz. Men her har vi vores endelse. Den kan vi bare lige gøre rød. Sådan. Og det er den, der gør den til flertal, når vi har at gøre med sound masculine plural. Så vi husker, at der er nogle ord, de bruger den her uen, og så er der andre hernede, de bruger at som tilføjelse, og så er der broken plural. Og hvis man skal bruge uen, så er det normalvis navnord, som betegner professioner eller nationaliteter. Hvorimod den her nede, sound feminine plural, som hedder at, man tilføjer at. Her har vi, ja, kan du se, hvad der står her? Say, så har vi fordobling, shit, der er en fordobler. Sayarat. Så der står sayarat, biler. Og vi ved, at sayara, det betyder bil. Og det er så skrevet hernede. Sayara. Og slutter på tamarbuta, som så forsvinder herop, fordi vi har tilføjer et langt a. Og det lange a, kan man sige, det spiser det her tamarbuta. Så vi har vores endelse her, og man kan jo sige, reelt så er det jo sådan her, endelsen er. Fordi vi har et langt a, og så kommer til sayarat. Men det eneste, man har gjort, det er jo bare at tilføje et langt a her. Og så eftersom at sayara, det slutter allerede på kort a, så er det jo sådan set kun bare et kort a plus t, der bliver tilføjet, som så til sammen med det, der var i forvejen, det vil så give et langt a. Jeg håber, det giver mening.
Det vigtige er, at den her at sound feminine plural, den bruger man både til døde ting, som for eksempel biler, men man kan også bruge den til personer, så husker vi, at så skal det være en ren kvindegruppe. For eksempel muallimat. Så er det lærerinder. Så er det alle sammen kvinder. Muallimat. Og hvis nu der var bare, lad os sige, 7 lærerinder og 1 lærer, så 8 i alt, så ville man skulle sige muallimun. Så sound masculine plural og sound feminine plural, og så havde vi den der hed broken plural, og det var så for eksempel baked, der blev til bujut, eller kelp, der blev til kilab og så videre. Der når vi snakker broken plural, så skal vi huske på det engelske mouse, der bliver til mice. Det er det samme princip, der sker, hvor vi husker, at på arabisk, der gør man det her. Der sker det meget, meget ofte end på engelsk, hvor der er utallige ord, som er i den her gruppe, broken plural. Så det er de tre flertalsformer, der er på arabisk. Og vi skal lave noget mundtlig træning. Gå til side 106, lektion 18, aktiv. Og der er det vigtigt, at man har rigtig, rigtig godt fat i 29. og 30. dialog, og i det hele taget har studeret de der eksempelsætninger også grundigt, som er i både lektion 16, 17 og 18, inden man går i gang med den her øvelse. Og hvis du har behov for det, så oversæt først de her sætninger til arabisk. Og hvis ikke, så går vi i gang nu, og når jeg gør sådan her, så stiller du mig lige spørgsmål på arabisk, og så svarer jeg ud fra det, vi har lært. Vi starter. Naam, indi ibn wahid. Indi tifl wahid. لا أنا لا أرى سيارتين لا أنا لا أرى السيارات أنا أقرأ لهم القصص المضحكة. أنا من الدنمارك. لا، أنا لا أشاهد التلفزيون الآن. الأطفال يلعبون في الخارج. في سيارتي توشت أشياء مهمة. قطتي بجانب الخزانة. لا، أنا ليس عندي قطتان. نعم، هذه هي الأفلام قديمة.
نعم، كنت في ألمانيا. زوجتي تحتاج إلى مساعدة. الأطفال يحبون القصص المضحكة. عندنا 3 أطفال. نحن نحتاج إلى بيت أكبر. نعم، نحن نحتاج إلى مساعدة. قطتنا وراء السيارة. نعم، قطتنا تلعب تحت السيارة. Og jeg oversætter dem her til arabisk, og på den måde kan du kontrollere, at du fik stillet mig de rigtige spørgsmål. هل عندك أطفال؟ كم طفلا عندك؟ هل ترى سيارتين؟ هل ترى السيارات؟ ماذا تقرأ لهم؟ من أي بلد أنت؟ هل تشاهد التلفزيون الآن؟ من يلعب في الخارج؟ ما توجد في سيارتك؟ أين قطتك؟ هل عندك قطتان؟ هل هذا هي الأفلام القديمة؟ هل كنت في مصر؟ من يحتاج إلى مساعدة؟ من يحب القصص المضحكة؟ كم طفلا عندكم؟ إلى ماذا تحتاجون؟ هل تحتاجون إلى مساعدة؟ أين قطتكم؟ هل تلعب قطتكم تحت السيارة؟ لكن ما تتولون det hedder, hal hader hi al aflam kradima. Vi husker, når det er døde ting, så bruger man, så svarer det til ental hunkøn, derfor hader hi. Så det er meget vigtigt at huske på, hal hader hi al aflam kradima. Så selvom det er en flertal ting her, film, så bliver den betragtet som hunkøn ental. Derfor bruger man hader hi. Som svarer til den danske disse. En anden detalje i nieren. Ma tujet, man kunne også have sagt, ma hunaka, ma tujet fi seyara tik. Ma tujet fi seyara tik, at den skifter fra u, som vi har lært. Normalt hedder det seyara tuk, din bil. Skifter til i her på grund af fi, altså en præposition, der tvinger den her vokal til at komme i genitiv. Og det er så i på arabisk genitiv, det er i. Matushat fi sayaratik. Og skulle man komme til at sige matushat fi sayaratuk, det er ikke noget problem, fordi man bliver forstået 100% alligevel. Så, men det er da ret nok at lige at vide det. Og lad os nu sige, man skulle sige, eller lad os nu sige, at vi vil sige, jeg ser din bil, så vil det hedde Anna Ara Seyara Tak. Så skifter den til akkusativ, altså genstandsled, og på arabisk, der er det vokalen A.
Og vi skal lave nogle skriftlige øvelser. Gå til side 56, oversæt til dansk, så retter vi den samme bagefter. Og vi retter øvelsen, og jeg læser bare op på arabisk. Ma huwa al-yawm? Al-yawm huwa al-thulatha'a. Al-yawm laysa al-ahad. Huwa al-sabt. Al-afdal al-yawm fi al-usbu'a. Huwa yawm al-jum'a. يوم الاثنين يوم صعب المكتب قريب من هنا المدرسة ليست قريبة من هنا لا أعمل في ذلك اليوم يوم الأربعاء أفضل من يوم الخميس المحطة 8 كيلومترات من هنا هل هي تعمل كل يوم؟ لماذا لا تأكل اللحم؟ لأنني لست جائعا. هل عندكم ابن وابنة؟ هل عندهم سيارة قديمة أم جديدة؟ بيته بعيد من هنا. Og vi skal lave en øvelse mere, og den her gang skal vi afkode arabiske ord. Skriv de sætninger og ord, der er her på linjerne, og så retter vi dem sammen bagefter. Og her er så de rigtige svar. Jeg læser dem bare op. Hova leysa huna. Aina hiya. Ana mutazawij. Innaha leysat mutazawija. Nahnu min al-Danimark. أنتم من سوريا. هم ليسوا في المدرسة. أنا لست في المكتب. أنت لست مريضا. هي ليست سعيدة. أنتم من ألمانيا. هم يريدون القهوة. Og den sidste øvelse vi skal lave fra bogen. Det er så oversat til arabisk på side 58. Så lav den nu, og så retter vi den samme bagefter. Og jeg læser svarene op. Hal kana at-taqs jayidan ams? At-taqs kana baridan. Li husn al-hadz. At-taqs laysa harran. Huwa kana mashghulan. كان باردا هو يقول إن الطقس حر جدا هم لا يحبون المدرسة هي سيئة الشمس مشرقة أليس كذلك؟ نحن لا نحب الطقس البارد. أنت ستكون سعيدا. إلى ماذا هو يحتاج؟ هو يحتاج إلى مساعدة بالبيت. هي سوف تساعدني. إنها لا تمطر. من يحتاج إلى مظلة؟ تشرفت بلقائك. ما وزنه؟ وزنه 67 كيلوغرام. كم طولها؟ طولها 165 سنتيمتر. من يحتاج إلى مكتب جديد؟ هم لا يحتاجون إلى مظلة. نحن لا نحتاج إلى سيارة جديدة. Som ekstra øvelse, der kan du gå til side 44. Eksempelsætninger, og så oversæt aktivt. Det vil sige, dæk de arabiske sætninger til, og oversæt fra dansk til arabisk. Og som det sidste, i
her i dag 90, der skal du så tage fat i den lydfil, der hedder sætninger dag 76 til 90. Og lyt og udtale, og jo flere gange du lytter den igennem, jo bedre. Og det er så det sidste for i dag. Og så ses vi igen i den næste video, som kommer til at hedde lektion 19, dag 91.